Vinderen, vi har valgt her, er View One, som er Rolling Boxes, som er en snublende enkel idé til, hvordan man faktisk allerede i morgen kan ændre den her fabrik ved at rulle elementer ind, som kan fungere som mødelokaler og inspirationsområder i fabrikken. Der er intet til hinder for at komme i gang meget, meget hurtigt, og det er så god en idé, som man vil ønske, man kunne få det til sit private hjem. Det vinderprojekt, der hedder View, og som lige præcis retter sig mod de professionelle, de kommer med et forslag, hvor vi får, så at sige, et nærmest sådan mødekontoragtigt miljø puttet ind i produktionsmiljøet. Og jeg glæder mig til at komme og sidde i det kontor og både kunne, hvad skal man sige, have fokus på bygherrens interesser, men også samtidig se, hvordan at Indværker Petersen producerer komponenterne.